dette afsnit på Kulturkanalen er vi taget ud til Holstebro Bibliotek, hvor Michael Christensen taler med kendte gæster, som er vokset op i Holstebro eller har været en del af Holstebros kulturliv. Hver gæst har taget musikstykker med, som har haft betydning for dem, og vi hører om deres oplevelser og minder med musikken. Aftens gæst er medlem af Europaparlamentet og tidligere forsvarsminister Søren Gade. Velkommen til Kulturkanalen. God aften og velkommen. Uh... I dag der handler det om mig og musikken, og i dag der er det så Europaparlaments medlem Søren Gade, som jo også er Holstebro-dreng. Og det her det bliver en snak omkring de ting, der har fulgt Søren i gennem hans snart 60-årige liv. 59 år må det være efterhånden. Så det bliver sådan en, en lidt meget altsidig ramme omkring det her musik her. Men... Præsenter dig selv, Søren. Ja, men øh, tak for invitationen. Det er jo dejligt at være her, fordi man er jo lidt på hjemmebane. Jeg kender også mange af jer, direkte og indirekte. Øh, så derfor har jeg helt oprigtigt glædet mig til det, fordi det er jo, når man er ude som politiker, så de fleste gange, så er det jo ikke så mange, man måske kender. Jamen, jeg er født og opvokset her i, i Bronx, som mine børn kalder Holstebro. Øh, og ja, har jeg har jo stadigvæk min gang, jeg har mit hus i Holstebro, jeg har mit sommerhus i Vedersø, kommer her jo meget, har mange venner, gik folkeskolen, sønderlandsskolen, gymnasiet, har stadigvæk mange venner fra, fra den tid, Kim Karmark, hans far var tømmer i Holstebro, han skal ned besøge på lørdag, og hans øh, hustru Hanne, som de kom sammen på G og sagde, når vi får en søn, så skal han ned i Sigurd, og de har en dreng, der i Sigurd, der er 33, øh, og øh, vi boede sammen i Aarhus, øh, og mange af de der venskaber, jeg fik dengang, jamen de her, ja, dem har jeg holdt fast ved i mit liv. Uanset at vi alle sammen bor forskellige steder, så har Olstebo betydet rigtig meget for mig. På og så det her med måske også, at hvis man, øhm, selvom man er væk fra sine venner i en periode, fordi man laver noget andet, hvis, hvis de venskaber, man har, er tætte nok, og at vennerne også godt ved, at det ikke er et fravalg af dem, men det er måske bare mere et fra, øh, udtryk for, at man ikke har tiden, Jamen, så har man jo venskaber for, for livet, og det, det, det har jeg fået i folkeskolen og i gymnasiet. Så derfor er Holstebro sådan noget specielt for mig. Så er det jo også her, hvor min familie jo er begravet, altså helt naturligt. Min farfar er Torvald Jensen, som havde motorkompaniet nede på Den Røde Plads. Han ligger jo begravet her i byen, og min, og min mor og min uh, far, som jeg er utroligt glad for, og min hustru, det kommer vi nok også lidt ind på senere, så... Så der skal jeg jo også lige forbi lige hilse på dem en gang mellem mine fire forældre og, og Helle. Og, så, så der er mange årsager til, at Holstebro det stadigvæk fylder, og vil altid fylde mit liv. Også selvom mine piger, de måske ikke lige ender i Holstebro, så vil det altid være en del af, en vigtig del af, af mig. Det vil det. Altså nu jeg har jo researchet lidt omkring Søren og hans øh, liv og leven i det hele taget. Og, og, og der har jo været i hvert fald helt karrieremæssigt rigtig mange valg, hvor du faktisk holder ved, at du er Jøde, og du er fra Holstebro eller noget, så det skal vi gerne til at høre mere om. Jamen, det var jo det her med at min, min hustru, der er Helle, altså Helle har jo aldrig syntes, at, at jeg nødvendigvis skulle ind i politik, hun i hvert fald ikke deltager i det, og det, det gjorde hun heller ikke, og det siger jeg med et glimt i øjet, fordi det gjorde jo, at der var en tryg base for, for pigerne, og vi havde jo mine forældre og Helles forældre i byen, og de betød meget for os begge to, men også for vores børn. Øhm. Og Helle havde sin søster i København, og det er jo, det er jo klart, at, at det var jo tilvalgt, at vi blev boende her. I, fordi vi havde jo haft et andet familieliv, hvis vi var flyttet sammen til København. Men så har jeg også været en anden slags politiker, fordi det der med at have sin ro i sted, og repræsentere de mennesker, og man bor blandt de mennesker, man repræsenterer, det giver der bare en lidt stærkere stemme på Christiansborg. Det vidste jeg jo ikke, men det sådan i bagspejlet, så, så var det godt for mig, at jeg ikke bare blev sådan en købejyde, men jeg er rent faktisk også, havde mit uh, liv uh, herovre. Du har valgt noget musik i dag, øh, og, og det, var, det var måske ikke helt den slagende vej i forhold til, hvad jeg måske forventede. Vi er sådan stort set, der er lige to år imellem os, sådan, sådan rent. Øh. Så, men men øh, du har lagt ud med et nummer, øh, som ja. du skriver, det er barndommen for dig. Ja. Og det er et Grand Prix nummer. Ja. Det, altså, midt Grand Prix, har fyldt altså på forskellige måder. Altså, da, da min far boede hjemme, og han gik hjem fra, da jeg var de der 8-9 år gammel. Men Melodi Grand Prix, det var sådan noget, der havde vi altså, en fest, altså en fest, men der havde min far og mor gæster, og vi sad og hyggede os med de her Melodi Grand Prix. Og da min far så ikke var der længere, jamen, så blev det stadigvæk en fest. Så blev det en fest også, da mine børn blev født, og så blev det ude ved Inger og Ville Iversen. Og, altså, vi har, det har altid været nogle traditioner omkring Melodi Grand Prix. Så nu har jeg taget nogen værd, og der kommer en lille sjov historie til aller sidst også forhåbentlig, øh, som øh, jeg tror også, I selv vil synes, kunne se det humoristisk i. Men, men, så det er sådan set bare taget som en, jeg kan huske, at altså, det var den er fra før, øh, jeg blev født, men, men, det er jo bare det her med, at Melodi Grand Prix, jeg tror for mange mennesker i Danmark, der, der forbinder man det med noget dejligt, noget, noget hyggeligt, tror jeg. Så, så det er en derfor... En fest i sig selv, En, en fest i sig ja. selv, ikke? Og jeg var jo glad, når mine forældre havde gæster, og de var glade, så synes øh, min bror og mig jo, at det var en fest. Ja. Så, så men det, er bare lige sådan aldersmæssigt, så gammel er jeg så selv ikke, jeg kan huske den, men jeg tror, vi kender sangen ja. alle sammen, når vi hører den. Og, og det, er, det er... Det første sådan rigtige bidrag, hvor Danmark de gør sig lidt internationalt bemærket, og det er fordi Grete Vilke og Gustav Winkler, de står de kysser lidt, for længe. De hinanden, kysser lidt ja. for længe, det går galt. Og selve optagelsen går ikke i gang, og det, det kon konsekvensen er så bare, at de står og lidt for længe på hinanden desværre. Ja. Og det koster pointen nede i de varme lande åbenbart. Ja, så. Det tror jeg, det vil gøre endnu. Sandsynligvis, ja. Så ja. det er jo selvfølgelig, at skibet skal sejle i nat. Vi kommer til at høre her på vinyl. Men skibet skal sejle i Ja, skibet skal sejle i Så er det selvfølgelig også valgt, fordi det er jo en sød, kærlig sang. Og så er med Paul, som blev min... Ja, han var jo ikke min far, men blev jo sådan min... De facto min far. Han sejlede også. Så derfor synes jeg, at den var, den var passende. Så Tudehorn der og så videre. Det, ja, de kunne ja sætte jeg på. har hørt det, fordi... Det kommer vi lidt til, når vi skal høre den næste sang. Ja. men men min, min far gik hjemmefra, da jeg var ikke så gammel. Du siger 8-9 år. Det er i hvert fald ikke helt forkert. Og øhm, min mor, hun var jo sådan en, man kan vel godt kalde det en mønsterbryder, fordi hun var ude at tjene som 11-12 år. Det var der nok mange i min mors generation, der var, så det var ikke noget, der var specielt for hende. Øh, eller jo, det var det, men det, der var mange i hendes generation, der havde været det. Og hun, øhm, hun kom ud fra Lem, ude ved Højmark, Østerlem, og... Hun havde i hvert fald en idé om, at hun ville noget andet end at være på landet. Så hun kom til den store by og blev øh, sygeplejerske. Og, altså, og det var rigtig godt, for min mor havde øh, i hvert fald empati i stor udstrækning. Øhm. Og det er lidt ligesom, har I set den film, det har I alle sammen set, der hedder Krøniken? Det er, det er min livshistorie. Altså, der kommer pigen fra Ringkøbing til den store by og møder Erik, min far hedder Erik. De fik to børn. Han var direktørsøn. Min farfar hed Torvald Jensen. Han var så direktør på motorkommunitet. Og de fik de der to drenge. Og Erik i Krønningen. Og min farfar var frimurer af højeste grad. Det var han også, uh, Eriks far i Krønningen. Og i Krønningen, der begår han sig selvmord. Det gjorde min far ikke. Det gjorde han så bare på den langsomme måde. ikke, Fordi han drak igennem mange år. Så, så Krønningen, det er sådan min livshistorie. Nu skal det ikke gøres til noget specielt. Jeg kan huske det der med, at vi kommer også til det lidt senere, men jeg er opdraget selvfølgelig kristen og bad fader vores og sådan nogle ting. Og jeg kan huske en gang, at mit far ikke var hjemme, hvor jeg så bad fader vores, og så bad jeg om at til Gud om, at min far måtte komme hjem igen og være ved som det var i gamle dage. Og det siger jeg så nogle gange med et glimt i øjet, at det var godt, at Gud ikke lyttede lige præcis den dag, for det tror jeg ikke, der var kommet noget særligt godt ud af, så han forlod hjem dengang, og så var min mor så jo alene med de her to, to, hvad hedder det, drenge. Jeg så min far i, hvis jeg nu siger én gang på 10 år, så er det ikke helt forkert. Om det er to gange, det ved jeg ikke, men det var ikke ret meget i hvert fald. Han boede jo i byen, og det kommer jeg lidt tilbage til, fordi jeg blev jo egentlig lidt, lidt vred på ham jo. Og jeg mødte så min, jeg fik jo en kæreste, som senere blev min kone, jeg fik hende faktisk tidligt. Jeg var 19, tror jeg, da jeg mødte Helle. Og hun gik meget op i det her med, at det, det måtte jeg få styr på. Altså man kunne ikke bare være. Med, altså jeg måtte jo besøge min far. -agtigt. Og det, det gjorde jeg også. Altså jeg, og jeg, jeg havde det fint med min far igen. Han flyttede sammen med Gerda Bøsseren, som mange af jer måske også kender. Og hun var faktisk rigtig sødt menneske. Jeg kunne bare ikke se det der, jeg var lille, fordi det var hende, der havde trukket min far væk. Det var det jo ikke. Det var min fars valg. Det var ikke hendes skyld for pokker. Men sådan er det et i ens hoved. Og Gerda øh, besøgte jeg også efter min far var død, så kom jeg meget dernede. Øh, hun havde nogle Claus, øh, øh, som jeg holdt rigtig meget af, hendes søn, som desværre fik en hjerneblødning ind i kirken, da min kone skulle begrave, Og han døde faktisk i samme uge som, øh, som Helle. Men, men øh, så min kone var jo klog, fordi hun sad jo for, at jeg fik øh, ligesom lagt låg på det. Og det var i hvert fald jo ikke noget, man kunne, kunne belaste. Gerda, for Gerda er desværre også øh, død i dag. Hun døde ikke så mange år efter min, øh, min far. Øhm, men det var jo noget, der alligevel... Øh, altså, det fyldte jo noget. Altså, jeg har sådan et glimt, og siger jeg altid, det nemmeste i verden, det er at blive far. Det tager sgu ikke mange minutter. Det sværeste i verden, det er at være far. Det tager et helt liv at gøre sig fortjent til den titel. Og min biologiske far, han var jo min biologiske far, men fortjente jo ikke far-titlen. Det gjorde Paul, som jo kom ind i... Altså, det er jo ikke nemt at komme ind til uh, blive kæreste med og gift med en hustru, der har to uh, drenge, som jo er der hele tiden, fordi der er ikke nogen, der har dem anden weekend som i dag, så har man jo fred og ro hver anden weekend. Det havde min bror jo ikke jo. Vi var der jo hele tiden. Og det tog han jo på sig, uh, Paul der. Så. så, det husker jeg altid at sige, det der med, altså, at uh, det der med titlen far, den, det er noget, man gør sig fortjent til, og den fortjente han i hvert fald uh, at have. Det næste, der så er valgt, det er så, den hedder Erik Oluf Andersen. Det er fordi, at jeg kan rigtig godt lide John Monsen, men det er jo sådan lidt min fars liv. Æ, ikke min far hængte sig ude i skoven, vel, men, men han, han havde jo. Og, og der er mange ting, jeg har lært at, og prøvet at forstå det. Altså jeg ser også på folk, som, som bliver alkoholikere. Det er en sygdom, som man også skal, skal ligesom tage til sig og forstå, at det, det er jo ikke noget, man, man beder jo ikke om at blive alkoholiker. Man beder jo heller ikke om, at man får det liv, som følger med. Det gør ondt på alle, der er i det. Men det var sådan, det blev med min far. Og den der Jekke Olf Andersen, selvom den jo ender med, at han hænger sig ude i lunden der, det gjorde min far ikke, men, men det gik ham jo alligevel sådan, at, at han var jo direktørsønnen, som fik forretningen, som havde pengene til, at han så ikke havde mere. Gerda og min far Erik, de boede jo nede på Grandbakken, og der boede de i Gerdas hus. Og på den måde, altså var det jo ikke sådan, at, at det var helt ulykkeligt vel, men altså med de muligheder, han havde, og, og sådan som det gik, så, så, var det nok lidt ligesom Erik Olof Andersen, tror jeg. Så jeg har taget den, fordi jeg godt kan lide John Monsen, men så også fordi, at det, jeg kan huske den, for jeg kan også huske, at vi spillede den en gang, øh, eller min far gjorde, øh, inden han gik hjemmefra. Jeg tror, at mit far var, han var meget festligt menneske, han kendte rigtig mange sjove mennesker. Øh, det ved jeg, fordi Ernst Trillingsgaard, som var direktør i uh, Holsbrohallen, kender jeg i dag. Han bor i Aalborg, jeg har været valgt i, uh, i Aalborg. Jeg har arbejdet i Gunders Pølsevogn ved siden af Holstbrohallen, og jeg har mødt rigtig mange kunstnere sammen, når, øh, når direktøren for Holstbrohallen han kom ind med de her mennesker. Og dem kendte min far jo også. Og det er jo altid en hårfin balance med at være skide sjov, og så bare huske, at man måske lige skal opgive den sidste øl der, eller måske bare holde sig til, at det er fredag og lørdag. Ikke? Og hvis nu hver dag bliver en fest, så er det nogen, der bliver hængende i det. Så skrider den. Ja. Så skrider den. Ja. Og det tænker jeg tit på, og det nok måske det, der skete for ham. Ja. Jamen lad os høre John Mogensen med uh, Erik Olof Andersen. Ja. Der var ingen ydre tegn, der viste, grund. Man må vel lade sig nøje med, at sådan kan det gå. Det er jo socialrealismen der er yeah. vel noget, når John Mogensen er bedst, ja. Yeah. Fortæl lidt om din uh, barndom. Uh, du kommer fra Sønderland, af. du uh, bor mm, stadigvæk ude på Kåsvej i dit uh, ja, barndom, barndomshjem. Ja. Ja. Hvor har du går i skole henne? Altså, det har været Sønderland uh, i alle årene, og det var sådan meget... Um... Når, når du er... Um... Da min far var hjemme, så var jeg alt... Jeg tænkte jo aldrig over, at jeg kom fra socialklasse 1. Det gjorde jeg jo. Altså, faren var direktør, og hus og bil, og mor havde et job, og alt var godt. Men man ved jo ikke, hvad man har, før man har mistet det. Og i de split min far gik hjemmefra, så ændrede mit liv sig jo. Udover min mor skulle til at have halvanden job for at kunne sidde hjemme, så var der nok ikke så frygteligt, man kan skilsmisse børn tilbage i omkring 70 i, uh, i Holstebro eller på Sønderlandsskolen. Nu er Ole og mig jo ikke svage på, på nogen måde, men det er jo klart, Altså, direktør sønderne fik ikke så meget buksevand og tæsk, som så mange andre gjorde, men da vi var fraskilte børn, så, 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 ændrede, så ændrede det sig en lille smule. Så var der nulstille? Ja, ja, der ja, var nulstille. Det var nu ikke noget, altså, det var bare sådan en jagttagelse, for jeg, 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 elskede, altså, jeg var rigtig glad for min skoltid uh, skoletid. Jeg havde Jette Bank, som lavede en af de Jensen, uh, Ego Nielsen, altså, nogen som alle sammen kom til at, at fylde noget for mig. Jeg var, um, jeg passede alle der børn. Og det er ikke løgn. Det er ikke bare sådan, nu sidder han bare, han husker forkert. Det garanterer jeg for i går. Og der var også nogle militærfolk om på vejen. Jeg passer også deres børn. Og nogle gange så øh, var jeg jo enormt heldig, fordi så var jeg booket som barnepige. Og så var, manglede de jo en. Og så fik jeg to hold børn og dobbelt løn. Og det synes jeg var det nemmeste i hele verden, fordi jeg er altså ret god til små børn. Og det er en lille sjov historie, fordi er Jensen, øh, min derinde, som boede om på Sundsandsvej, jeg passede hendes to uh, to drenge og de var ikke ret gamle og jeg kan lige fortælle en lille sjov historie. Den ene af dem jeg så passede, han blev faktisk uh, han er senere sergeant ude på i Og uh, han var sergeant, da jeg var minister og jeg skulle til Irak, hvor han var soldat i i Camp I. Og jeg var om at hente gaver til ham fra hans mor, min gamle skolelærer, som min datter Ida også har haft, og som vi alle sammen er rigtig glade for familien. Og jeg kommer så ned til obersten det er, jeg tror, det er Kim Petersen, det er også lige meget med at komme ned og siger om natten, jeg siger, at jeg skal tale med sergeant Jensen. Og når ministeren siger noget, så lytter man. Så han bliver puret af sengen og kommer ind, og jeg siger, at jeg skal hilse for din mor, og jeg har gaverne med, og han er jo gud flot fyr, ikke kæmpe fyr med flotte tusser, og altså ser virkelig skarp ud, ikke? som de jo gør, de her unge, unge mænd. Øh, det kunne man ikke sige om mig på det tidspunkt i hvert fald. Og så, er der er sådan lidt stille sådan imellem os, og, sådan så siger jeg, Rasmus, bare slap af. Jeg skal nok lade være med at sige til dine kriger, at jeg har skiftet B på dig. Så siger jeg, vil du ikke godt det, sådan. Det giver ikke meget respekt i Irak, at forsvarsministeren har skiftet blæ på mig. Så det blev vi enige om, at det holdt vi så for os selv. Så, så, men, men folkeskolen var en god tid. Jeg var heller ikke den dummeste elev i folkeskolen. Øhm, og, og, det er måske lidt det der, med, du, det der med, at min bror kom på, på handelsskolen. Altså, jeg, jeg, var sådan, jeg blev lidt politisk vagt på... Øhm, der i folkeskoletiden og lige omkring gymnasiet. Men at jeg er inde på gymnasiet, det var sådan set, det kan jeg lige så godt sige, det var min mors skyld eller fortjeneste. Fordi min mor var jo, som jeg sagde, mønsterbryder, ved at hun blev sygeplejerske, og hun havde sådan set ambitioner på hendes øh, børns vegne. Så øh, Ego Nielsen, min klasselærer, hende, de blev enige om, at øh, jeg skulle på gymnasiet, og det var der ingen grund til at lave om på, når min mor sagde det, så blev det jo selvfølgelig sådan. Så, så øh, og det, man kan sige, at gymnasiet, det var jo ikke sådan den stolteste tid i mit liv. Altså man kan sige, at jeg startede stærkt ud og sluttede svag. Jeg tror, at det gælder for mange unge mænd. Jeg tror ikke, at jeg var anderledes end så mange andre. Jeg har nogle rigtig gode venner, som sagt, Kim Karmark og Hanne og og Bo Mathisen, en gammel overlæge, og hans, mor, Kirsten, var fransk lærer på gymnasiet. Hans Eskelsen, hvis far havde et op på Østerbrogade, tror jeg det hed oppe i Herning, var jeg. altså så nogle af de der venner, jeg fik på gymnasiet, jamen vi var jo bare nogle øh, banditter, altså vi lavede for lidt, øh, men vi fik jo vores studentereksamen, og vi anede jo ikke, hvad vi skulle bruge vores liv til, vi havde rygrejse om koks spaghetti, men vi blev jo alle sammen, fandt vi jo vores vej i livet jo. Altså jeg tror bare mange drenge måske på det tidspunkt øh, havde det lidt svært. Der er en ting, jeg vil sige, jeg, jeg har aldrig drukket i folkeskolen, og jeg gjorde det heller ikke til at starte med i gymnasiet, men så, så lærte jeg det derude. Og nu sad jeg faktisk og så debatten her forleden dag, hvor man diskuterer det her med, med druk og unge, og jeg må bare sige, hvis jeg kigger tilbage, jeg synes, det er en ualmindelig god idé, at man ikke kan købe øl, vin og sprit, før man er 18. Fordi hvis man skal have det, så må forældrene købe det til de unge, og så er det deres ansvar. I øjeblikket, der lukker man jo bare øjnene for, at det sker. Og der er ingen tvivl om, at, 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 at man måske, at vi, at vi, fik for meget alkohol i gymnasiet. Og jeg tror egentlig, det er meget klogt, at man ikke pålægger de unge det. At de er nødt til at drikke det for at være en del af klubben. Der var nogle unge i de fjernsynet, der sagde det her med, altså, at, at om det er religiøst, så er årsager, at det fordi de dyrker meget sport, eller fordi de ikke vil, men at de så bliver ekskluderet. Og det har jeg faktisk tænkt, lidt tænkt på, fordi det var ikke sådan, at jeg kom ind i gymnasiet med en i drøm om, at du skulle jeg drikke mig i hegnet hver anden weekend eller hver weekend. Men sådan endte det jo. Og det, det, gjorde vi simpelthen ikke i folkeskolen. Så, men, men altså min ungdom i Holstebro, altså jeg arbejdede, jeg arbejdede i Føtex, jeg arbejdede med boet i lommen i, i Sønderparkens øh, kiosk, jeg arbejdede i Gunders Bølsevogn, jeg, altså min ungdom, og, jeg kørte håndklæder ud til skolen, altså jeg havde en forrygende, synes jeg, skolegang i Holstebro, altså gymnasiet og, og, og folkeskolen, altså jeg var, jeg var super glad, så jeg, jeg var en glad dreng dengang. Og pengene kunne du så bruge til at faste noget på gymnasiet? Det, altså det, jeg kan sige det på den måde, at jeg er i rent ikke har sparet noget op, så jeg havde det i hvert fald sjovt. Men jeg tjente så til gengæld også selv de penge, jeg brugte. Ja. Altså jeg fik dem i hvert fald ikke, det kan jeg fortælle dig. Og den så. havde du med gymnasiet, så altså den, det er jo en anderledes form for undervisning, end, end du siger, du har lidt... Øh, ja. Og nummer et i folkeskolen, det var du så måske ikke helt i gymnasiet. Nej, altså, det, det var i hvert fald ikke, da det sluttede. Men hvad hedder det? Jamen, lærerne, som jeg havde ude på gymnasiet, jeg, der møder jeg jo i dag, altså, og, altså det, der er ikke noget... Selvom jeg blev vagt politisk på gymnasiet, fordi det var måske lidt mere venstresnodigt, det jeg var vant til. Jeg er ikke opvokset i et hjem, hvor vi sidder og diskuterer politik, men det er klart, med en far, som havde været selvstændig, min biologiske far og min mor, som kom fra landet, så var det jo ikke sådan helt tilfældigt, måske, at jeg endte som, som venstremand. Men det var ikke noget, vi sad hjemme og diskuterede med frodene øh, ud af munden om, øh, hvad de andre lige nu mente. Men på gymnasiet, der blev jeg vagt, der, der synes jeg, at den der tredje vej, socialismens øh, luksaligheder, det, det, det tiltalte mig ikke. Og så var vi så en flok i, i, i klassen der, som meldte sig ind i de venstresnåede borgerlige, og det var VU jo dengang. Min lillebror, han var de højre borgerlige, for han var på handelsskolen, KU'er og med slips og jakkesæt i skolen. Jeg husker engang, at Poul Slutter... Der har heller ikke været mange venstre øh, ungdom over på gymnasiet i Arh, det 1982 ikke. Og 4, sagt, det, det, det var der. ikke så mange. Det var, det, det var ikke udbredt. Øh. Min bror havde bedre succes. Jeg stillede op til byrådsvalget, da jeg var 18 år gammel. Jeg mangler kun at redegøre for tre stemmer, for de 33 andre stemmer, det er ude for plejehjem Birkehøj, hvor min mor arbejder. <laughs> Men jeg kom ikke ind. Men det gjorde min lillebror så senere for de konservative. Og jeg husker, at dengang min bror, han, han, han levede hårdere liv, end jeg gjorde på handelsskolen. Og jeg kan huske en gang, at han ikke var kommet op. Og så ringede telefonen, og det var jo helt bogstaveligt, var det Paul Slytter, der skulle snakke med min lillebror. Og min mor, hun, altså hun, kunne slet ikke komme over det der med, at, der var en statsminister, der ringede til hendes søn, som bare lå for drukken op i sengen, og hun skulle op og hive ham ud af sengen. Men det var, det var faktisk rigtigt. Det, min mor lavede mærke til mange ting. I min barndom, så hun talte altid om en, så pænt om en politiker. Og det var Henning Dyrmose. Jeg anede ikke, hvem Henning Dyrmose var, men det var en. Han var jo fra Holstebro. Okay. Øh, har sommerhus i Vædersø, ikke så langt fra mig. Jeg snakker væk med ham og hans, hans, hans hustru. Øhm, men Henning, han ringede til sin mor hver dag. Og det var min mor, som jo var sygeplejerske og havde stor empati. Det synes hun, det var selvfølgelig, var det, det manglede bare men det var der ikke så mange, der gjorde. Så det her med, at jeg voksede op og har hørt om Henning Dyrmose, og jeg har fortalt Henning Dyrmose at min mor talte meget pænt om ham. Så, men, men det var det der med, at han, øh, han havde respekt for sine mm. moder. Det kunne min mor godt lide. Ja. ja. Du ringede ikke hjem til gengæld. Åh, oh, det, altså, øh, det gjorde jeg. Men Nu, nu blev min mor desværre ikke så gammel, men øh, vi havde også et tæt forhold, min mor og mig. Der var jo, jeg var jo hende, der var der. Ja. Ja. Vi skal videre i musikken. Ja. Det næste, du har valgt, øh, det, det er jo sådan en, en, en glødende kærlighedssang. Ja. Hvad betyder... Det her nummer, vi skal til at høre. Det er, Hvorfor det er, har du valgt det? Ja, det er med Gasolin. Altså, det, nu, der er jo mange sang man kunne have valgt. Første gang, jeg stødte på Gasolin, det var min, øh, min mors veninde, Grete Kopper, ude for Rydde. Hendes søn, Jes, han var sådan roadie for det her nye band, der hed Gasolin. Dem hørte jeg så i open ro. De har også spillet herovre, det ved jeg godt, og det har Slater sweet og Status... Hvad hedder hun... Øh, øh, Swedish Crash Road, dem har jeg selvfølgelig set, at jeg kunne have taget nogle af alle dem. Men den her, den gasolin kom til at betyde noget, fordi jeg synes selvfølgelig, det var fantastisk. Så meget musik lavede de jo ikke. Og så fordi, at ham, der var, der om ikke opfandt det, men så i hvert fald var den femte mand i gasolinen, han hedder Paul Bruun, og det er en af mine rigtig gode venner øh, i dag. Og en gang, vi var ude og skulle lave mad, Morten Helve og jeg, vi skulle lave mad ude ved Paul, øh, og vi skulle fortælle om noget musik, der har betydet noget for i vores liv, så skulle Paul, så, som jo har haft mange af de der danske rockbands, det er sådan set, nu siger jeg ah, ja, ejer, det er som om de er slaver, men han havde et pladselskaber at ja, det kan også ske, at de ikke har tjent penge, men det har han i hvert fald. Og så, øhm, så skulle vi høre et råbånd for kvindemien, og det var på et tidspunkt, hvor gasolin, han har det jo hjemme, de var i USA for at lave, det lykkedes jo aldrig for dem, og de var stang Bacardi. Så ringer de hjem på telefonen, og har et eller andet. Og så sidder han jo med et båndoptager, som vi jo kender, ikke og trykker på optag, og så er det den første version af kvindemien, den har han simpelthen på det her bånd. Og I kan ikke høre det, det kan okay ikke godt, I kan godt høre, hvad de siger, fordi de er helt væk på et eller andet. Men, og så det der med, at man så har både hørt den i, du ved, da den var helt ny, og så har jeg fået historien fortalt bagefter. Og så er det jo bare en enormt sød, kærlig sang, ligesom den jo også var den første, jeg spillede. Mm. Så... Så det er derfor, altså, gasolin var jeg vild med, og så synes jeg bare, at i stedet for at tage en, som jeg ikke rigtig havde et forhold til, så den her, den har jeg et forhold til, og så synes jeg, at den er utrolig sød. Poul Brun, lige for at, at fortælle lige kort om Poul Brun, så han er han en meget, meget vigtig person for dansk musikliv i det hele taget. Det er ham, der laver kontrakten med Gasoline, da han selv arbejder på det, der hedder CBS. Og det er ligesom ham, der kører den i stilling til det, vi kender den som i dag, som den største rockgruppe i nok har haft derhjemme. På et tidspunkt bryder han ud og laver sit eget selskab, der hedder Medley Records. Og der tager han faktisk Kim Larsen med over og relancerer ham en gang til. Så han er i dag den der national klenude, som, som vi kender ham for. Så Paul Bruun har betydet rigtig, rigtig meget for dansk musik i det hele taget. Og så er han en skide hyggelig fyr. Ja, og han har også lavet en rigtig sjov bog før. Ja, det som, han. Med, ja okay. øhm, ud fra den her titel her, der havde du skrevet en lille kommentar. Altså Søren, han øh, havde lige kommet med nogle, nogle små stikord til mig øh, omkring det musikvalg, han havde. Og kvindemiden, der stod der kærlighed ud for. Ja. Og det næste nummer, der står der faktisk også kærlighed ud for. Ja. Hvad, ja. hvad er det, du har altså, med det der kærlighed? Jo, det, det er jo fordi, altså, det, det fylder vel forhåbentlig meget i vores liv. Altså, det burde det jo gøre. Og det der med, øh, det kommer lidt ind på senere også, det der med øh, bagsiden af mynten med stor kærlighed, det er jo stor smerte, når noget det går over. Altså, når noget forsvinder. Hvis ens mor dør, man er glad for sin mor, så elsker man sin mor, så er smerten altså ved at miste sin mor kæmpestor hvis man synes, hun er en idiot, så er smerten jo ikke så stor. Og, der har jeg jo oplevet, altså jeg har jo vendt der rundt til at sige, at de gange, jeg har mistet mit liv, har det jo gjort ondt helt vildt, men det er jo bagsiden af stor kærlighed. Og derfor har jeg valgt at sige, at det er selvfølgelig trist, når det sker. Men man er også beriget af, at man så, når man så oplever den smerte, så er det vel også, fordi man har oplevet stor lykke eller kærlighed til de mennesker, man har mistet. Og det har været, om det har været min hustru, om det har været min mor, om det har været min onkel. Altså, hvor, hvor jeg har opleve det som altså noget, der virkelig trak tænder ud, men så bare øhm, huske på, at, det, at, at kærlighed kommer med en pris. Mm. Altså det næste, det er så måske lidt mere sjovt, det er fordi, vi kan jo alle sammen huske første gang, vi kysser en, en, en ung pige eller en ung dreng, ikke også? Og den der, det er jo sådan en, jeg kan huske. Det er jo, arbejde det er jo noget, der betyder noget for os alle sammen. Ligegyldigt om vi er min alder plus minus 10 eller 20 år, så betyder arbejde noget i alles liv. Og det er måske ikke lige den, mange ville have valgt, men den der, det er sådan en af den første skolekærester, hvor man bare tænkte, nej, hvor er det fedt at være forelsket. Man vidste ikke, hvad det var at være forelsket. Øhm, men det var så lige til den der. Den er lang, så du behøver ikke spille det hele, men, øh, men og den, og jeg tænker satte... på den hver eneste gang. Så tænker jeg selvfølgelig på den der klassefest, hvor hun hvor stod lige præcis der. der. Det kunne også være den anden, den der med, øh, jeg kan ikke huske, hvad den sjov hedder, med... Med dem, der kører på knald, hvad hedder den? Det var også en, man kunne have valgt. Men den der, det, det er sådan, det er min. Ja. Jeg kan huske den. Jeg skal lige høre, klasse. hvem var du til? Var du til hinten mørkret, eller hinten lyshøjet? Det er jo et af de store, ja. livets øh, ja. tunge det, det spørgsmål. Det var faktisk, fordi det, det var bare hinten søde, tror jeg, jeg vil sige. Ja, okay. Ja, og det er ikke engang ja. løgn, ja. det var det faktisk. De fleste husker måske ikke, men Holstebrohallen var jo ramme om rigtig, rigtig mange rockkoncerter. Ja. Og ABBA har faktisk spillet øh, over i Holstebrohallen 15. januar 1975. Det er ikke fordi, at jeg er sindssygt nørdet. Jo, det er jeg også, når det angår musik, men det er min fødselsdag, så derfor kan jeg huske det. Et øh, stille nummer. Øh, ja. Lidt med Det var sådan en dans eller hvad det nu hed, man dansede ja. dengang. Det var undskyldning for, at man kunne få lov danse tæt, jo. Okay. I was so afraid, Fernando.